Jeg hedder Sten Stilommer, jeg er skuespiller, og så er jeg teaterchef på Grønnegårds Teatret her i Bredgade. Derfor skal jeg naturligvis anbefale den åbne prøve på vores Hjem på Bjerget forestilling, som skal spille hele sommeren, hvor man får et lille indblik i, hvordan teateret bliver til, hvordan forestillingen bliver til, hvordan man arbejder med teater. Olaf Johansen spiller hjemme. Så skal jeg anbefale Soli Deo Gloria på Bøtz Hansen Teatret, som Peter Asmussen, som er måske vores bedste dramatiker, har skrevet, som er en vidunderlig tekst. Jeg så den i løbet af sæsonen, hvor den spillede. Kan varmt anbefales. Det er en rigtig, rigtig god forestilling og en vidunderlig tekst. Mongo Lab, hvor man på en dag også laver en forestilling, og hvad der end måtte komme ud af det på en dag, er altid spændende, altid sjovt at se. Festival for ny europæisk dramatik på Husets Teater, hvor de har to eller tre tekster om dagen, som bliver lavet som readings, hvor man har prøvet en, to, tre gange, som bare er sjovt, dels fordi der er nye tekster, man aldrig har oplevet før, og dels fordi at man under pres nogle gange får lavet nogle meget, meget sjove, fine ting. Og så tror jeg i virkeligheden, jeg synes, at man skal bare gå fra forestilling til forestilling for at opleve festivalstemning. På med skoene, travskoene afsted til alle spillestederne, alle teaterne og få en fest.